Velkommen til Måle Fortælleskole. Hvilke tre eventyr bliver man oftest fortalt i Danmark i dag? Det er der ingen, der ved. Vi kan ikke spørge Danmarks Statistik eller noget. Men her kommer du tæt på svaret. For jeg udgiver nu denne her bog, Eventyrværkstedet, lær at fortælle kreativt for børn. Og i den forbindelse har jeg lavet en Facebook-konkurrence, og ikke mindre end 517 deltager i konkurrencen. De har skulle gætte på, hvilke tre eventyr, der oftest bliver fortalt i børnehaver og i skoler i dag. Så mine damer og herrer, det er det tætteste, vi kommer på den eventyrlige sag. Så jeg har fået hjælp af dig, ikke Laura? Jo, og det skulle måske ikke have sagt ja til, fordi vi har sat så mange streger og skulle tælle så mange historier, og jeg tror, vi var sådan noget 5-6 timer om det i går, eller et eller andet. Så ja. Klodshans? Ja. Ulven og de syv gedekide? Ja. Så skriver hun, den burde stå på vores skole. Ej, altså mor. Altså, ikke også? Okay. Ja. Og hvad fandt vi så frem til, Laura? Den mest populære, det var de tre bukke bruse, og så kom rødhætte, og så guldok og de tre bjørne. Ja. Og da vi har postet konkurrencen på en del sider, så vi har nogle sider for pædagoger, vi har nogle sider for skolelærer, og der har vi faktisk også kigget på, om der må være forskel på de to faggrupper. Og hvordan var det? Hvordan har pædagogerne stemt på deres sider? Jamen, altså de har stemt på de tre bukke bruse og rødhætte og ulven og guldok og de tre bjørne. Ja, og vi må sige, at der er næsten ikke en pædagog, som ikke har stemt på de tre bukke bruse. De var meget ens, pædagogerne, ja, i deres stemmer, og der er meget langt ned til toerne og træerne. Ja, det synes jeg. Og hvad for nogle eventyr bliver der mere snakket om? Jamen, altså, så bliver der også snakket, og altså, de tre små grise og prinsessen på ærten var også meget populære. Ja, og du blev lidt træt af de tre bukke bruse. Ja, det må man sige, fordi altså, jeg ved i hvert fald bare, at mine børn skal virkelig aldrig nogensinde høre det eventyr, fordi det er helt vildt, så mange børn, der dog skal høre det. Det er kedeligt. Altså, det er jo et fantastisk eventyr. Man skal være ydmyg. De eventyr, der bliver fortalt mest, det er dem, der virkelig vil sige en noget. Og det er jo de tre bukke. Altså, jeg har set pædagoger gøre det fantastisk. Ja, det tror jeg på. Men så er der skolelærerne. Skolelærerne, det var jo meget anderledes, fordi der var mange, mange flere eventyr, som de kom frem med. Og det er jo heller ikke så mærkeligt. Hvorfor tror du egentlig det? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, at ligesom i børnehaverne, der skal bare høre de lidt mere klassiske eventyr, fordi dem skal alle ligesom kende. Men skolelæren i skolerne, der var det igen de tre bukke bruse, der var den mest populære. Og så Klodshans, som er en af mine yndlingseventyr, og så den grimme ælling. Og så to, der også var meget populære, det var Hans og Grete og prinsessen på ærten. Jamen, og der var mange flere, og de var meget mere fordelte, ikke sandt? Jeg blev faktisk overrasket over den grimme ælling. Ja. Altså, jeg kan huske, da jeg tog rundt i 2005, hvor det var H.C. Andersen år, og jeg fortalte rigtig meget H.C. Andersen-fortællinger på skoler, der spurgte jeg mange børn, hvad deres yndlingseventyr var. Og der bongede den grimme ælling helt op, og jeg var meget, meget overrasket. For det er jo så kompliceret eventyr, det er meget trist. Men børn, de vil mere end underholdes, tænkte jeg dengang. De vil berøres, og de vil spejle sig i eventyrene. Det var lidt klogt, ikke? Så hvorimod, jeg er ikke så overrasket over, at de tre bukke bruse er ude i børnehaverne, men jeg er lidt overrasket over, at det bliver fortalt stadigvæk så meget, også op i skolerne. Ja, jeg tror også, jeg fik den fortalt, da jeg gik i små klasser der. Ja, selvfølgelig gjorde det. Så er vi kommet til det spændende øjeblik. Nu skal vi vinde. Nu skal vi trække tre vindere. Vil du trække en her blandt skolelærerne? Det er en Henriette Kamp Frederiksen, og hun skriver, at dem jeg fortæller mine elever om er Klodshans, de tre bukke bruse og den grimme ælling. Man bruger alle slags eventyr til dialogisk læsning, og jeg vil gerne dele bogen sammen med min veninde. Tillykke. Tillykke. Bogen handler om dialogisk fortælling, så vær så god. Og vi skal jo have to vinder mere, fordi at når der var så mange deltagere, så sagde forlaget, at så måtte vi have hele tre
venner. Og så blandt pædagogerne, Laura, hvem skal det være? Hun hedder Malene Laurvig, og hun skriver helt enig med alle de andre kommentarer. De tre Bukke Bruse, Guldlok og Rødhætte. Den anden bog skal Natasha have, inden vi skal til Ghana og fortælle historier i vores tredje praktik. Hende har jeg skrevet med. Det? De skal til Ghana, og de har lovet mig, at hvis de finder et eventyr om en skrubtusse fra Ghana, så skal I have det med hjem til mig. Det har I lovet mig. Tillykke med bogen, piger. Og så skal vi også have en blandt Måle Fortælleteaters følgere. Det er en Karina Løslund Tybæk, og hun skriver, jeg gætter på de tre Bukke Bruse, Guldlok og Rødhætte. Alle fantastiske fortællinger, som rummer masser af mulighed for fordybelse, kreativ udfoldelse og æstetiske læreprocesser. Jeg vil elske at prøve teknikkerne fra bogen af i min kommende praktik, og jeg vil dele med Trine, er sikker på, at hun også får stor glæde af den i hendes praktik. Meget tillykke til jer, så det var også to pædagogstuderende, får vi indtryk af, ikke? Mm-hmm. Tillykke til jer, bogen kommer afsted om 6 dage, når den kommer, så bliver den sendt til jer. Og så har jeg bare et spørgsmål til Laura, som Laura ikke ved, jeg vil stille. Laura, hvad er dit yndlingseventyr? Altså sådan et børneeventyr? Ja, da du var barn så. Jamen, det har været Fyrtøjet så. Det var Fyrtøjet? Ja, men jeg synes det var meget uhyggeligt med de der store øjne og sådan noget på hundene, men jeg synes bare, det var så spændende. Wow, og det vidste din mor ikke engang. Nej. Er det stadig dit yndlingseventyr? Ja, det vil jeg sige. Altså, men nu kan jeg også, altså jeg kunne også rigtig godt lide mange af de der Brødrene Grimms eventyr, men jeg vil sige sådan, det er sådan helt klassiske, som alle kender, det er nok Fyrtøjet. Der kan man se. Og mit yndlingseventyr, det er jo Klods Hans. Jeg slutter altid de her film med at sige, at historiefortælling, det er den rene livsmedicin, og det gælder også for eventyr.